Omvendt glat, hvad betyder det? Det er et af de spørgsmål, jeg har fået i min nye medlemsgruppe. Og omvendt glat, det er jo faktisk bare, at du strikker vrang på retsiden. Altså hernede, der har jeg strikket ret rundt, altså glat strik, helt almindeligt glat fra retsiden af, og så er det jo vrang på vrangsiden. Og her, der har jeg så strikket vrang, og der bliver det så til glat. Så er jeg fortsat i rib. Og nu vil jeg lige vise dig, hvordan du super let kan strikke omvendt glat, uden at du behøver at strikke vrang. Og ja, det er altså på rundpind. Det er noget andet, der er genløst, det er på lige pinde frem og tilbage. Og det er en helt anden video, og den har jeg ikke lavet endnu. Men nu skal du bare se her. Jeg vendte vrangen ud. Det så altså sådan her ud før. Det var retsiden. Så vendte jeg vrangen ud, og det gjorde jeg bare ved at stoppe det hele her ned i midten. Sådan her. Nu er vrangsiden ud af. Og så skal jeg til at strikke rundt. Men inden jeg går i gang med det, så tager jeg lige og flytter den her sidste maske her fra forrige pind. Den flytter jeg herover. Og strikkegarnet, det ligger jo altså herover på forreste pind lige nu, fordi vrangsiden er vendt frem. Så nu skal jeg vise dig, hvad jeg gør for at undgå, at der kommer hul. Sådan der. Jeg tager lige og flytter masken herover. Og jeg tog den bare af og forsøgte at sætte den over. Det lykkedes ikke, men jeg strikker i uld, så det gør ikke så meget. Den løber ingen steder. Sådan der. Nu har jeg sat den herover. Og så kan jeg trække igennem. Jeg strikker Magic Loop, og det er fuldstændig ligegyldigt, om du strikker på rundpinden rundt, eller du strikker på strømpepinden, og hvad det er, du strikker. Nu har jeg min sidste maske herover, og det jeg gør for at undgå, at der kommer hul, strikkegarnet, det var her ved maske nummer 2, det er, at jeg lige gør sådan her. Se, så fører jeg begge to herover på højre pind. Så trækker jeg den bagerste maske henover, sådan der. Jeg lader den blive heroppe på venstre pind, og så lader jeg bare masken glide ned på pinden igen, sådan der. Og så kunne man jo forestille sig, at jeg skulle til at strikke vrang nu. Det skal jeg ikke. Jeg skal bare strikke helt almindelig ret strik. Sådan her. Og jeg strikker bare ret 3 omgange, for jeg skal bruge 3 omgange omvendt glat. Og jeg fortsætter bare med at strikke ret, indtil jeg har de 3 omgange. Sådan her. Så har jeg fået strikket mine 3 omgange glat. Og jeg har jo bare strikket ret, som sagt, og det skulle blive omvendt ret, eller omvendt glat, og jeg har vrangsiden ude. Så det betyder, at nu skal jeg jo altså vende igen. Så jeg stopper bare det hele ind her. Jup. Sådan der. Så er det igen min retside, der er ude af. Og I kan se, at jeg har fået nogle fine bobler her. Det er altså vrangmasker. Og det var jo super let, og der slap jeg jo 100% for at strikke vrang, som jeg ved, at der kan være en pine for mange nye strikkere. Sådan nogen som mig, der har strikket i mange år, er ligeglad med, om det er ret eller vrang, man strikker en maske af en maske. Men nogen, de har det lidt svært med den der vrangmaske. Nu skal jeg igen lige krydse maskerne her, for at undgå hul. Og man kan gøre det, at man bare lige stikker ind i her, hvis man strikker Magic Loop, ligesom jeg. Sådan der. Sørg for, at man er inde i hele masken. Og så trækker man bare lykken igennem her. Sådan. Fører over her. Så skal jeg lige have mit garn bag ved at ligge her. Sådan der. Syp hen over min maske. Sådan. Godt. Og så har jeg fået løftet begge masker løs af. Trækker hen over. Sådan der. Lad masken blive på venstre pind, og den, der er på højre pind, lader jeg glide ned på wiren. Eller bare fortsæt med at strikke rundt, hvis du er på rundpind, hvor det hele fylder rundt. Sådan der. Så er jeg klar til at strikke. Prøv nu at se, jeg har tabt en maske. Nå, det er godt, det bare er en strikkeprøve. Se her, der kan det være svært bare lige at strikke den her helt almindelige ret, hvis den hænger sig sådan derud. Det jeg så gør, det er, at jeg lige giver den et twist. Sådan. Nu den drejet her på min pind, og så strikker jeg den faktisk også lige drejet ret, så er jeg helt sikker på, at der ikke kommer nogen former for huller. Sådan der. Sådan
strikker du omvendt glat på en super let måde. Og nu vil jeg lade mit striktøj ligge og hvile her, for så den næste video, jeg laver, der kommer op snart her på kanalen, der kan jeg lige vise, hvordan jeg samler sådan en maske op, der ligger der og roder rundt.